og nu. Det moderne syn på kognition, motion og træthed. Kan deltagelse i et træningsstudie medvirke til ændrede vaner og livsstil? Det forsøger jeg at give et bud på ved at inddrage patientens fortællinger og erfaringer efter deltagelse i Actims. Det er et træningsstudie ved Ulrik Dalgas. Actims formål var blandt andet at undersøge langtidseffekten af hård fysisk træning hos sklerosepatienten, forbedre styrketræning den funktionelle kapacitet hos patienter med MS, har styrketræning en effekt på henholdsvis multiple sklerosepatientens træthed, humør og livskvalitet. Patienterne var randomiseret til vejledt styrketræning 2 gange om ugen, samt 1 gang træning i hjemmet, alt i 24 uger. Kontrolgruppen fik modificeret træning i form af hjemmetræning 3 gange om ugen. Patienternes fortælling efter 24 uger med ekstensionstræning er som følger. Den første patient siger: projektet har givet mig det spark at komme i gang med styrketræning i et træningscenter. Jeg indså, at den hjemlige træning er god til enkelte øvelser, men for at komme lidt videre og få mere styrke, var det nødvendigt, at den anden skubbede til mig, så jeg kunne blive udfordret til at yde mere. Nu går jeg i træningscenter 2 gange per uge hos fysioterapeuter, og det er super. Den her patient havde skridttæller, som havde til hensigt at måle, om det generelle aktivitetsniveau havde ændret sig i løbet af studiet. Ved det første besøg, visit 1, gik patienten omkring 33.000 skridt. Ved andet besøg lige knap 65.000 skridt. Patient nummer 2 fortæller: deltagelse i Actims træningsstudie har hjulpet mig til at få fokus på mine egne ressourcer. Jeg har altid været meget aktiv med fodbold, men stoppede cirka 6 måneder før MS-diagnosen på grund af nedsat balance. Jeg kunne simpelthen ikke løbe ordentligt. Skridttælleren gav mig et wake-up call og en fornemmelse af succes. Jeg havde rykket mig fra ca. 20.000 skridt per uge til ca. 60.000 skridt per uge. Jeg har altid haft en angst for ikke at være god nok. Denne angst har før træningsstudiet været en begrænsende faktor. I det jeg var bange for at presse mig selv for hårdt, ville det skade mere end det gavnede. Efter mit træningsforløb har jeg fundet ud af, at jeg kan meget mere end jeg selv tror, og bedst af alt, træningen skadede ikke, tværtimod. En tredje patient fortæller: min tilgang til træning var for år tilbage således. Vejen frem for mig er ikke fysisk træning. Det er jeg faktisk citeret for at sige i et interview til Sklerosebladet. Min begrundelse var, at træningen var en begrænsning for mit liv og min familie, i det jeg kognitivt blev udtrættet. Da sygeplejersken så spurgte, om jeg ville deltage i et træningsstudie, sagde jeg ja. Det gjorde jeg, fordi jeg havde haft sklerose i 6 år, og det, som jeg dengang troede var vejen frem, det virkede desværre ikke for mig. Ved hård fysisk træning oplevede jeg, at jeg faktisk ikke blev dårligere, tværtimod. Jeg kunne hurtigt udføre flere øvelser og med øget intensitet. Resultatet efter 6-12 måneders intens træning er, at jeg nu har mere overskud og opnår mere i mit liv. Jeg har mere energi, min træthed er reduceret, mine spasmer er reduceret, og jeg har opnået kognitive gevinster. For eksempel er min hukommelse markant forbedret, og nu behøver jeg ikke længere at læse den samme bog hver anden uge. Deltagelse i et træningsstudie gjorde, at jeg blev ved med at træne, og gudskelov oplevede jeg bittesmå fremskridt. Jeg er førtidspensionist, træningen er blevet mit job, målet er at holde kørestolen væk fra døren og forblive i god form. Jeg træner 5 dage om ugen. De her patienters fortællinger tyder på, at deltagelse i et træningsstudie kan bidrage til ændrede vaner og rutiner. I hvert fald fortæller patienterne samstemmigt, at de er blevet mere fysisk aktive i deres hverdag og med deres daglige gøremål. Endvidere oplever flere patienter også en forbedring på henholdsvis kognition og træthed. Min oplevelse fra sidelinjen som sygeplejerske er, at fysisk træning virker positivt på henholdsvis motion, kognition og træthed for langt de fleste sklerosepatienter. Vi skal bare huske, at træningen skal individualiseres.